Hej og velkommen til Røgvenrapporten. Hej. Vi sidder klar til en omgang grejtest. Ja. Yes, vi har eksperten Martin med. Yes, hvorfor er det ikke grund, der skal kaldes for ekspert? Du er grejekspert, sådan er det. Ja, det er bare sådan der. Ja. I skriver bare fritterfladen, eventyrsport, spejlsport. I dag der skal vi teste spisegrej. Vi har taget lidt forskelligt med. Vi har taget et Light My Fire sæt med. Meget klassisk. Helt standard. Så har vi taget det her med. Jeg ved faktisk ikke, hvilket mærke det er. Et eller andet svensk. Noget svensk mærke? Ja. Så er der så den her. Det er, ja, det er den første lejer, man er på. Ja, så har man lige sådan et sæt med i sådan en pose. Ja. Ja, så finder det, man ud det, af. Det er det fra Kredsens Køkken, eller det man lige selv har samlet sammen. Ja. Så har taget med hjemmefra. Ja. Og så er det den her. Helt klassisk og lavpraktisk. En mug og en dertil tilkøbt spork. Skal vi bare starte fra den ende af? Ja. Skal vi få unboxet det Light My Fire? Det synes jeg. Jamen, lad os få kigget ud. Der er en låg, en flad tallerken. Så er der en lap. Lappegrej. Et stykke våddragt. Hvorfor er det? Nå, så er der koppen. Og den her, synes jeg, er lidt kontroversiel. For enten så kan man den her, eller så kan man ikke den her drikkekop. Jeg synes, den er lidt mærkelig. Så er der en spork med. En god gammel spork. Ja. Okay. Og så har vi bunden af Light My Fire spisegrejet. Den det er dybe tallerken. Ja, det er faktisk det der. Hele herligheden her koster omkring 160-165 kroner. Skal vi prøve at fylde nogle cornflakes i den her? Det synes jeg. Det er ligesom den store test. Hvor meget cornflakes kan der være i sådan noget spisegrej? Jeg tænker bare, at vi fylder op her, og så måler vi bagefter. Ja. Lad det lige en thumbnail der. Mm. Men hvis du prøver sådan ned til, så kan vi lave en thumbnail med det. Jamen, der kunne der være ret mange. Skal vi prøve at se, hvor mange? Det synes jeg. Det kan være, at vi skal holde det hen over den sorte skål der. Vil du holde den her? Jeg tager vanterne af. Ja, der kan man bare se, hvor godt det går. Åh, nej. Var det den første halv liter, vi putter lige dem her over i? Ja, det må det være. Hvad siger den? 3,5 deciliter. Så 8,5. 8,5, næsten 9 deciliter cornflakes i Light My Fire skålen. Det synes jeg er ganske udmærket. Og ulempen, som vi snakkede om i den sidste video, det er, at ligger man sin spork her, og kommer lige til at skubbe til den, så er der altså spork nede i suppen. Ja, og det er super. Det er lidt træt. Men jeg synes egentlig, Jan, det fungerer jo egentlig rigtig godt, som det skal. Altså, jeg synes, og det er jo min holdning, at den skal have fire propeller. Ja, jeg tænkte også fire. Okay. Lad os gå videre til næste, ja, der tror jeg, der kan være endnu mindre madpakke nemlig. Nå, jeg har ikke rigtig set det der så meget i brug. Den er lidt løs op. Som du kan mærke, den er men lidt det holder rocken. Fast, ikke? Det gør den. Men det er fordi, så kan man pakke... Man kan pakke en høj madpakke. Man kan pakke høj her. Ja. Der er lige sådan en lille en, man hiver i her. Okay. Sådan en, så man kan åbne den her. Og så har man den klassiske foldekop. Hører du den med til? Det her er ikke den, der hører med til. Okay. Men følger der en foldekop med? Det gør der. Okay. Normalt så ligger der en foldekop hernede. Og det er bestikket, der følger med? Det er det. Så det her... Åh, der er en kompleks. Der er en kompleks der. Det her synes jeg... På nogle punkter udkonkurrerer sporken. Altså den her er jo også lidt smart. Der er også... En sodavandsoplukker i? Yes. Ja. Jeg tror også, det er en låseåbner. Og det kan også det ved jeg ikke. Og det her sæt, det koster omkring 130 kroner. Ja. Fandt vi ud af. Jeg vil sige, jeg er faktisk positivt overrasket over det her sæt spisegrej. Jamen jeg er også meget glad for det. Det fungerer vildt godt, synes jeg. Hvad skal vi give det af propeller? Jamen jeg ved det ikke. Vi skal lige fylde cornflakes i det første ting. Gud ja. Det skal vi jo. Det er helt glemt. Nej. Det kan være, at vi kan være smarte og så lige måle det resterende. Og trække det fra 8,5. En halvanden deciliter. Det vil sige, der er 7. 7 deciliter cornflakes i. Det er lidt mindre. Oh, det er lidt mindre, men jeg synes stadig, det er en god mængde cornflakes. Ja. Og som sagt, man kan tage en portion mere, hvis man er hammersulten. Mange propeller, tænker vi. Altså jeg synes, nu hvor jeg har set det og lige prøvet at have det i hænderne, at den er på niveau med Light My Fire. Ja. Så jeg vil gerne give den fire propeller. Ja. Lad os gøre propeller. Det. Så skal vi have pakket den sammen igen. Det kan være, det er svært. Fordi jeg synes altid, det er sådan lidt forvirrende.
hvad der skal ligge hvor. Det ved jeg ikke. Se, det er lidt mere bøvlet at pakke. Det er meget bøvlet at pakke. Det var heldigt, vi gav propeller, inden vi pakkede det ned. Det kan være, vi skal trække lidt af propellerne tilbage, måske. Ja, det ser lidt bøvlet ud. Det er lidt bøvlet at pakke sammen. Kan vi trække en halv propel tilbage? Ja, skal vi ikke? Jo. 3,5 propel. 3/4 propel. Næste spisegrej. Kør, Kør den her, fordi den vil jeg godt se. Ja. Den fylder meget. Ja, det er enten det kredsen har, hvis kredsen tager noget, eller lederen, der bare gerne vil have det, det ligner derhjemme. Men det er jo, altså det virker jo, fordi det er jo... Det gør det. Det er jo, hvad man har, altså hvad man er vant til at bruge, ikke? Jo. Standard bestik, og en fladtallerken, og en dybtallerken, og en kop. Ja. Ja, prisen på det her, det ved vi ikke. Sådan helt. Måske det samme som 130, 100 det andet. Ja. 100 det andet. Det andet til 130. Ja. 100 det andet. Men jeg tror ikke, der kan være lige så mange cornflakes i den her. Ja, det kan være, det overrasker. Ja, lad os prøve. Den er nemmere at hælde cornflakes ud i. Det er smart. Nej, jeg kan godt se, der kan ikke være helt det samme. Nej. Skal vi lige måle? Nej, der er 2 dl. Så det må være 6,5. Ja. Lidt mindre end i det firkantede. Ja. Meget mindre end i... En Light My Fire. Faktisk. Så hvis man er meget sulten og kun må tage en gang, så er Light My Fire altså vejen at gå, indtil vi lige får testet mukken. Men jeg tvivler på, at der kan være mere i der. Altså, det er jo ikke fordi, det er, ikke er godt at spise af. Det er jo det, man har med hjemme. Ja, men det er jo det, man er vant til. Kan sige, er det det, man godt kan lide? På lejr. Ja. Så hvad giver vi den? Det ved jeg ikke. Jeg tænker 2. Ja, 2 propeller. Jeg tænkte også 2. Ja. 2 propeller til det standard. Til det helt traditionelle køkkeninventar. Ja. Så har vi jo kun den spændende tilbage. Med den minimalistiske. Og den har jo alt i. Her. Gaffel, ske, kniv. Den har tallerken. Skål, kop. Ikke den samme. Så man kan sige, spiser man ikke mange bøffer på lejr, og spiser man rigtig meget gryderet, så kan en mug altså være ganske fin for nogen. Men lad os se, hvor mange cornflakes der kan være i den så. Jeg tror, der kan være 3,5 dl. Det vi ved også, der kan være 3,5 dl. Det er åndssvagt, det her. Er der egentlig målere i fundekoppen? Sådan en decilermål? Nej, tror ikke. For det er der både i Light My Fire-koppen med låg og i muggen der. Ja, det er bare sådan der, vi kører. Det tænker jeg. Ja. Kan vi lige prøve at spise den? Også da vi... Det er klart. Også da vi har haft fingrene i det og... Ej. Det havde jeg ikke tænkt over. Hvorfor? Sådan. Det passer med stregen. 3,5 dl. Sådan. Det er jo sådan de, som man kan se. Man kan sige, at prisen på den her er også kun 15 kroner. Men hvis man skal op fra der... Hvis man så skal have en titaniumsbombe, den koster jo det samme som hele Light My Fire-sættet. Ja, men ellers, hvis man bare vil have en 25 kroners bombe til den her, så er det jo kun 40 kroner. Ja. Det fungerer til, godt. Til en hel lejr, så, nej, så er jeg måske på en propel. Ja. Men til dagsturen med gryderet, så er det jo lige så fint som alt muligt andet. Ja. Altså, vi kunne godt give den 2 også. Ja. En god, solid 2-propels vurdering til, til muggen og sporten. Ja. Ja. Yes! Jamen, det var godt kastet. Og samtidig vores grejtest af spisegrej. Så tryk på subscribe-knappen. Og ved siden af på klokken. Så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og husk at se de andre grejtest-videoer, vi har lavet. Og så kan I da også lige gå ind og kigge på vores Instagram, hvor vi lægger en masse sjove ting op. Ja. Det var egentlig bare det. Tak for i dag. Vi ses.